ser, du står og kigger på vores fine nye drev her. Ja. Du er interesseret i nyt drevkasser, har I noget? Ja. Ja. Hvad for en båd er det? En bayliner. En bayliner. Jamen, du har så behov for at komme op på planen lidt hurtigere, eller bare gå lidt hurtigere? Jeg har lige fået det planen lidt hurtigere. Ja. Jamen, hvad har du af motor i? 5,7 cruiser. Bare en enkelt en? Ja. Bare en enkelt en, så. Jamen, hvis vi gerne vil have dig op og plane lidt hurtigere, så er det rigtige drev her. Så kunne du tænke dig at få en propel med? Ja. Jamen, det er bare en lille mere pris, som er lidt marginaler i forhold til, så det gør jo ikke noget. Men så får du sådan en treblad, som virkelig tvinger dig op af vandet med det samme. Det lyder godt. Det lyder godt, ja. Det synes jeg, det er det, vi gør så. Jamen, det er super. Jamen, så takker jeg for i dag, og vi ses vel snart igen. Det gør vi.